Olaf. Nej, hej. Jeg skal lave den der spørgsmålsstil. Nu for tredje gang, fordi første gang, så blev den sådan lidt kort, så jeg lavede den med min iPad, og så vil jeg finde ud af det. Og så, okay, jeg ser boom, ret akavet. Og anden gang, der hørte jeg musik, som jeg kunne ikke høre, hvad jeg sagde, og så prøver jeg igen, og nu ser jeg bare. Har skruet ned på min fjernsyn. Kan jeg høre Boobjørn? Boobjørn, hop, hop og ned og hygge din. Sådan Boobjørn. Tvundet recepter i bjørn. Okay, nu virker jeg mærkelig. Lol. Okay, vi går bare direkte til spørgsmål og laver den her rigtig, rigtig kort. Den anden var på den her time, det gider ikke gøre, så jeg tager bare på det spørgsmål, den jeg kunne skrive ud, okay? Hvorfor hedder folk her? Jeg ved ikke. Det er helt det samme med, at der Patrick lige havde noget, og så okay, det står det her. Og så er jeg bare, har jeg bare været klar lige siden, kan man sige. Stop! Jeg er så skæv. Hej. Hej der så. Og den smiley, det var en smiley. Okay. Jeg kan ikke huske, hvad spørgsmålet. Jo, hvorfor er du så klar? Okay. Fordi, jeg ved det ikke. Jeg er fedt sammen, jeg ved det ikke. Hvordan går det? Ej. Det er sødt på os. Nå, Louise. Okay, jeg er faktisk selv lidt også. Lidt jul er jeg. Og lidt svensk og lidt spanjol og det. Ja, det er det. Okay. Hvad hedder din mor? Min mor hedder Lulu. Det er swag. Sådan noget internt jeg har med Christine. Hvor høj er du? Jeg er lille. Jeg er kun 51. Jeg er lige blevet hurtigt med pas. Så nu på tiden er 51. Og det var så flot, fordi jeg var mega dværg. Og jeg vokser ikke mere. Jeg siger min læge. Fuck. Jeg skrumper faktisk. Trist. Nå, hvorfor lever du om? Okay, jeg skal lige have læst. Jeg kan ikke huske præcis, men det er nu. Ja, okay, her. Hvorfor lever du om, at der er Patrick har haft? Det gør heller ikke, fordi det har vi. Men der er vi med. Hvorfor skriver du jer med Thijs, når vi har fundet pizza? Thijs er min ven. Thijs er en rigtig god ven. Jeg stoler rigtig meget på Thijs. Og eftersom jeg har været ret nede med det sidste, så har jeg sagt Thijs. Og når jeg ved det ikke, han er lidt støttet mig i det. Jeg ved ikke, hvad man siger. Han har lyttet til, hvad jeg har haft at sige til ham. Hvad jeg har haft at gerne vil ud med. Så ja. Jeg synes, der er for mange ting, der har ændret sig. Og så, eftersom jeg stod ham, så er det klart at fortælle ham det. Altså, logik. Okay. Hvorfor er det flot over din krop? Alle ser ud, som de gør. Og jeg har lært at leve med mit udseende. Jeg vil ikke sige, at jeg er tilfreds med mit udseende, men jeg vil heller ikke sige, at jeg er utilfreds. Nej. Jo. Nej. Måske. Men selvfølgelig så vil jeg godt være tyndere og ud af det der normale pisse også. Ja, men normale pisse er mere og ud af en masse smutsing. En eller anden pik. Og så. Men
Jeg er ikke utilfreds som sådan. Eller ikke tilfreds. Jeg har det fint. Nu har jeg det selvtillid for et tid. Normalt er den tror jeg. Jeg er fucking klog, og jeg er fucking sød og sej. Ej, der er noget på tidspunkt. Det er gået ret meget med bare, det var det bare gjort. 3 måneder nu. Så jeg vil sige. Jeg er faktisk blevet meget stille. Leo, den sødeste pige. Christine. Tror jeg. Er den sødeste. Jeg elsker Christine. Hun er så sød. Mærkelig. Det er jo en flotteste for forsvaret, du kan knytte. Jeppes mig. Fanden ham på munden. Christoffer. Jeppe og Christoffer. Jeg vil ikke bestemme. Julie vil bestemme. Hun var faktisk blevet lidt sur over at folk siger Julie til. Julie er min bedste ven, og jeg kan ikke have folk, der skal synge mine veninder til fra. Altså, det kunne være, det kunne være Christine, det kunne være Tasha, det kunne være Camilla, det kunne være en anden Camilla, det kunne være Andrea, det kunne være. Jeg var altså blevet sur, fordi der er ikke nogen ret til at skal synge mine veninder til, fordi så vil jeg så godt sige det til mig, og sige til mig, det vil der ikke noget at sige til mig ellers. Jeg forsvarer mine veninder uanset hvad, så. Er det rigtigt, du har ret for sig? Ja, det er. Hvad lavede du? Sove, eftersom. Faktisk, første dag, vi var, fuck er det, 5 eller 6 dage, jeg har sovet. Som rigtig sove. Ikke bare som du var sådan. Hvor jeg sov ellers, men som rigtig sove. Altså, det er ikke trækt her. Spæs. Nej, det er klokken 4:30. Så jeg sovet, så plus musik ud. Jeg så. Nej. Vis os din yndlingssmykker i din video. Okay. Jeg vil også simpelthen ringe. Jeg gider ikke. Gå hen og finde den skal starte. Min den har margarita. Det kan jeg bare godt lide. Og så min den her. 7. måned. Det er sådan et af mine regler, som kan stå ud. Det så rigtig meget for. Og så min yndlingsvaskede til sådan en. Jeg tror på bare kærlighed. Og så har jeg også en med en amulet. Sådan nogle, der er en. Hvem er din yndlingssanger? Julia? Jeg elsker hende. For guldvis i hun synger, jeg elsker hende, jeg er over det. Hun er mit et og alt, og det ved jeg godt, siger man, man siger altid sådan, om sine veninder og bla bla bla, men Andrea og Julia og Tasha og Camilla, jeg tror, de er mit et og alt, de betyder alt for mig. Nej, alle mine venner, og alle mine venner betyder alt for mig. Julia betyder mest. Så, eller det ved jeg ikke, man gør, fordi jeg føler mig bare dum at sidde og sige, at de andre, de betyder ikke så meget. Men Julia er min bedste ven, og med Julia kan jeg alt for hende. Hvilket man også kunne komme i sin betydning. Er du stadig forelsket på det? Jeg var det. Jeg kan ikke sige klart, der er fordi jeg gider ikke.
alting fucking ligegyldigt. Bare stop med de spørgsmål, altså. De ødelægger min dag ved det. Altså. Seriøst. Og stop. Smil lidt i mit liv. Ej, super. Ej, det er en pist. Hvor er jeg træt. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg er taget. Fuck. Nå. Sådan. Ingen moment. Elsker du Patrick? Nej. Det gør jeg ikke. Hvad der er sket med dig, Patrick? Hvis du ikke får det at vide, så rager det dig ikke. Og der er også nogle af mine venner, jeg kan tage til, tror jeg. Så faktisk ikke tage sådan noget. Jeg ved det ikke. Men det er hvis de spørger ind til det, hvis nogen spørger ind til det, så er de siger, at det er meget, eller til at dem. Det er ikke alt, der kan høre sig ud. Det er kun den rigtig store for selvfølgelig. Hver gang. Du bliver seksuel. Ej, det er godt nok ikke. Jeg er tennis kun med drenge. Desværre, hvis du er en pige, der stikker. Ej, slap af. Joke. Jeg skal lyse. Hvad er det første, du tænker på, når jeg er så? Lad mig hæfte det. Skildpadde. Connie hedder hun. Hun er så sød. Ej, hvor er fint. Så hun kysser. Bevæg dig lige, så de kan se, du er ægte. Ej, blinker en skildpadde. Gud. Nå, men hun er altså levende. Kom. Bevæg dig dog. Kom. Ja. Okay. Aha. Okay. Nej, det kan man se. Kan man se? Okay. Ej, man kan ikke se det for mig. Eller spejle. Se. Jeg kan se, hvad det er så. Kom, så en kys ud. Nå. Have a nice day. Nej, okay. Hvis du kunne ændre noget ved din fortid, så skulle det være. Det rager ikke. Det rager ikke. Men okay. Det er noget. Næsten ud. Næsten ud. Og det er noget ønskeligt. Hvis folk spørger mig, så kan jeg godt være det, fordi det er så gør jeg ikke.
Den kan nogen fortælle så spørg så det skriver til mig på Facebook, skriver til mig på mobil, ring til mig, eller andet. Snak med mig, eller sådan noget, men jeg har ikke lyst til at sidde og se det video, fordi det er helt ikke. Nu synes jeg bare, hej. Godt efter, så svarer jeg ikke på det spørgsmål. Hej, god dag.